Kommer stille og roligt nedad. Her kommer... Tror du, det er wardet deroppe? Nej, nej, hun kom derinde fra, så tager den nok ikke. Okay, okay. Kan vi køre direkte? Ja. Åh, du guden, Nick! Du fucking guden, du er. Nu du lige nævner, Nick, så... Holy shit, Nick! En smuk glade, det der. Hej, stream. Mit navn er Nick. Danmarks bedste Flash-spiller.